Five at Freddy's. Jeg kender ikke spillet, aner ikke, hvad det går ud på. Så jeg tænker bare, at vi kaster os ud i det. Jeg har med vilje ikke siddet og kigget på videoer med det her spil, netop for ikke at ødelægge overraskelsen for mig selv. Så jeg tænker bare, vi giver gas. Nu gør vi det. Så new game der, både med lommen. Family pizzeria looking for security guard to work the night shift 12 to 6 a.m. Okay. Så vi er simpelthen stille og roligt nattevagt på et pizzeria af en eller anden årsag. Fordi det har de fleste pizzerier jo brug for. De har brug for, at der ligesom er en nattevagt. Det kender jeg godt. Er der ikke noget, vi kan tage her? Kan vi bevæge os? Nej, det kan ikke være på en dør. Okay. Og det er lys. Nej, det er det samme derovre. Okay. Skal vi se her. Så er der simpelthen telefonsamtaler også. Og det er kameraerne. Yes, okay. Jeg tror, jeg ligesom har forstået konceptet allerede nu. Jeg tror, det er meningen, at vi skal holde øje med dem gennem kameraerne. Og så hver gang de kommer herned til, hvor vi sidder åbenbart, så skal vi lukke dørene. Yes. Ja, jeg tror også, vi skal fokusere på at få mig igennem den første nat her, fordi det er der lige det, jeg skal bruge. Så skal vi lige se her. Come on. Hi, I'm alive. Han blev bare stående, mand. Why? What? Står der en der? Stod den der før? Jeg kan ikke huske, om han stod der før, mand. Wist. Hall. Er han gået derind lige pludselig? Crap! Hvad laver han, mand? This is not good, mand. Oh, han er right outside the door. Excuse me, sir. Do you have a moment to talk about our Lord and Savior, Satan? For helvede! Dejligt. Alt er vel. Alt under fred. Her er klokken 1 om natten. På nat 2. Det er dejligt. Det er super. Det er lækkert. Fantastisk. Så længe han står derinde, så er det sgu okay. Okay, lad os se her. Oh shit, vi mangler en nu. Okay, han er inde på the restroom her. Jeg kan se ham her. Han står lige heroppe. Så han prøver nok så vidt muligt at komme den her vej fra. Kom igennem her, tænker jeg. Oh shit. Jeg mangler ikke nu. Hvor fuck er han henne, mand? Ej, der er noget med det der. Da-da-dum-dum-da-da-dum. Magter ikke det der. Jeg har ikke nogen køkken, nej, heller ikke. Fuck! Hvor er han? Holy shit! Far af helvede, mand! What the fuck? Jesus fucking Christ! Are you kidding me? Helvede!